boligafdelingen Bryghusgrunden ligger på Indre Frederiksberg i området mellem Danasvej og Gammel Kongevej. Ejendommen består udelukkende af ældreboliger og tilbyder en lang række praktiske faciliteter, der gør det både trygt og behageligt at færdes i bygningen. Indenfor er der blevet plads til 153 lejemål på 1-4 værelser. Alle lejligheder er praktisk indrettet med store badeværelser, brede altaner og dørtelefon med videofunktion. For beboere i stueetagen er der udgang til egen terrasse. I gården er der hyggekrog med elektrisk markise og fællesgrill. Og er det for koldt, kan beboerne vælge at trække indenfor i afdelingens fælleslokaler. Her er der masser af muligheder for hyggeligt samvær omkring billardbordet og også lidt ekstra motion. Motion kan man også få omkring Sankt Jørgens Sø, der ligger et stenkast væk. Og så findes der masser af indkøbsmuligheder, kulturelle tilbud og offentlig transport i området.